Markus Let, det danske Markus Let her fra Dragerne Sogn og Danmark, der tager føring. Hjemmeplads til svinger til lokalmand herfra. Altså Sogn og Danmark, det er lige Markus Let. Ja, Markus Let fra Danmark. Vi har lavet en kontrol. Kom fra Sverige. Altså så er det ikke Markus Let, det er Jonas Jakob Jonsson, det er lige en påstand. Altså det er Danmark, det er 2 gange Sverige. Der er ikke Markus Let. Markus Let fra Rumænien. Så der er ikke Markus Let fra Danmark. Det er Markus Let Danmark. Og Jakob Jonsson 2 og 3 lige en påstand fra Sverige. Eksperten.